Redesign, det er jo, hvor man tager noget gammelt, og så gør det igen. Det har vi gjort ved at tage ud til Kolding i en genbrugsforretning. Og så har vi så fundet de her rigtig fine møbler. Vi selv har haft en sådan nogenlunde tanke og fornemmelse om, hvad vi kunne lave med de her møbler. Vi har puttet sådan en masse mønster på dem og sådan fundet nogle print, de godt kunne lide og sådan lidt af det. Så har vi så bare egentlig slebet dem. Nogle har slebet dem, og så malet dem og klistret ting på, som sagt. Jeg fandt sådan en rigtig sjov lille kasse-agtigt af en art, og jeg tænkte, den er lidt mærkelig, så det passer jo rigtig godt. Den vil jeg gerne arbejde med. Og den var sådan lysebrun træ-agtigt. Så jeg startede med at male den sort og lakere den, hvor jeg havde så sat alle mine yndlingscitater ud på siderne af den. Og så havde jeg så bare dekoreret den med at putte nogle yndlingsbøger og sådan lidt glanter i. Og jeg fandt så den her rigtig fine grønne stol, hvor jeg så valgte først at putte et sådan lidt blomstermønster med sådan nogle fine sådan røde og blålige nuancer. Og det synes jeg passer meget godt med den her sådan lidt mørkegrønne, alligevel lidt lysgrønne farve. Og så valgte jeg så bare, at det blev sgu lidt for kedeligt, så valgte jeg at putte en hel masse mønster og sidde og male på den. Og så blev det sådan helt vildt farvet og festligt, kan man sige. Så det har været spændende og anderledes, men og hyggeligt. Hyggeligt, hyggeligt, at vi kun er et lille hold på 11 piger. Og så kan vi bare sidde og høre musik og bare sidde selv i sin egen tank, sådan en lille boble, hvor man bare sidder og kreere det her møbel. Det har også bare været sådan rart ligesom at udfolde sig kreativt på anderledes måder. Jeg har personligt aldrig rigtig arbejdet med møbler. Det har virkelig været en spændende oplevelse. Mm.